Ulf, nu har du i altså 40 år stået på Cirkusrevyens scene. Er der nogensinde noget, der er gået galt? Ja, ja, det med Gud, der er jo rigtig klog. Altså, alle mulige ting kan gå galt derude. Du er i et telt jo. Altså, og bare naturen kan du jo ikke sådan lave om på. Der har været skybrud derude, der har været bide hammerne varmt, så man dårligt kan trække vejret osv. Så, og rent teknisk kan der også gå ting, og så jeg kan huske en gang. Jeg skulle åbne revyen, lige efter åbningen af selve revyen med alle på scenen, så ja. Skulle der komme den første sketch. Og der, det var sådan en tøjforretning. Tæppe går til side, og jeg går rundt og kigger på noget tøj. Så var der blevet installeret i mine bukser sådan en slange, der løb ned, og så kom der, skulle der ud fra kulissen komme røg ud af benklæderne, ja. Og det forstod folk jo ikke. Og der begyndte sådan at komme, og der kom der en dame hen til mig og sagde, undskyld, kan jeg hjælpe dem med noget? Nej, sagde jeg så bare, og kiggede på alt tøjet der. Nej, jeg går bare rundt og oser. Det var så, ja. Og så var den sådan set slut, ikke? Der var bare lige det, at til selve premieren på den forestilling, premieren, hvor alle sidder nede og skal se det for første gang, der kom der ikke noget røg ud. Så kom, der var en dame hen til mig og sagde, goddag, hvad kan jeg hjælpe dem med? Ja, ej, jeg er ikke noget, jeg går bare rundt og oser. Og der var bare ikke noget røg, og så hurtigt blackout, og så videre. Og folk sad bare helt stille dernede og kiggede. Hvad fanden var det? Det var jo sjovt. Det var forfærdeligt. Jeg blev stikkrammerne tosset på teknikken. Det forstår jeg godt. Okay. Ej, den er også svær at redde. Ja, der var ikke noget godt. Der var ikke noget godt. Det var bare videre, hurtigt videre. Ej.